Jeg hedder Lind, og jeg er madblogger. Jeg kommer oprindeligt fra Sverige, men bor i København. Jeg elsker at lave nem og hurtig hverdagsmad med et lille twist. Og så kan jeg godt lide at være kreativ i køkkenet. Den her svenske chokoladekage, Kladdkaka, er en af de bedste kager, jeg kender, og nok også den, jeg har bagt absolut flest gange. Og jeg tør altså sige, at det er en succes hver gang. Det første, jeg skal, det er at smelte noget smør. Så skal jeg også piske noget sukker og æg sammen. Der skal også mel, kakao, salt og lidt vaniljesukker i den her. Hver gang jeg har flyttet til nyt kollegiekøkken, da jeg var i gang med at læse, og det var ret tit, jeg flyttede, så bagte jeg den her kage som det første for sådan imponere lidt og blive venner med dem, jeg boede med. Og det er virkelig sådan en kage, som alle, i hvert fald i Sverige, bager sådan til madklub og tager med til arbejde, nogen har fødselsdag og ja, alle de der ting. Smøret er smeltet, så skal det også i. Og så skal det egentlig bare piskes sammen. Når man har fået rutinen ind og bagt den nok gange, så tager det altså kun en halv time at få den færdig. Jeg skal have den i en springform med noget bagepapir, og så skal den bare ind i ovnen. Nå ja, jeg skal også bruge en... ja, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder på dansk. Jeg kan aldrig huske det. Men det hedder en slikkepot på svensk i hvert fald. Jeg skal til at pynte kagen, og til det skal jeg bruge sådan en papir, som man jo egentlig har under kagen, men jeg skal lægge dem på toppen for at kunne lave mønster på kagen. Det eneste, jeg har brug for, når jeg skal gøre det her mønster, det er egentlig flormelis, og jeg har sådan en smart lille si, og så skal jeg bare forsigtigt dryse derover hele kagen. Og så skal man være lidt forsigtig. Ej, jeg synes altså, den er blevet ret flot. Svensk kladdkaka. Det er altså min yndlingskage.